Hej far. Nu er vi snart hvor vi kommer tilbage til Danmark, hva'? Jeg elsker dig, far. Vi er i Danmark. Jeg vågen, jeg siger far. Sig med Dina, sig mor. Jeg siger godmorgen, godmorgen. Det jeg kommer her. Jeg vågen. Jeg kan ikke sige, hvem er. I family. Det er ikke ved her. Det er ikke så nært som en nød. Hvad er det? Hvornår? Hvorfor mig bliver her? Hvornår jeg kan gå i Danmark? Den her. Jeg har ikke arbejde. Men jeg har bare ikke har penge. Jeg ikke går i skolen. Nu jeg er dommer. Jeg er ikke gå tilbage i Danmark. Gå i skolen. I family. I en ven, Nana. Hvad er det? Jeg sidder her, jeg tænker, jeg går ind, kom tilbage ind i Danmark. Så mor, hun længe, jeg siger mor, hvornår jeg går tilbage ind i Danmark. Hvad er det? Hvornår, hvornår? Hej, hvem? Hej, hej, far. Ja. Du kan sove godt. Ja, sove godt, far. Goddag. Hej, hej. Jeg ringer til dig. Hej, hej.